I Anna Anchers begravelse, der er man meget til stede som beskuer, synes jeg. Og det er jo netop fordi, at der ikke er nogen, der kigger på en i det her billede. Der foregår en hel masse forhandling her i de forskellige personers ansigter mellem den mine, de ligesom har taget på for at takle situationen, som er en begravelse, og så den sorg eller mangel på sorg, de måske føler. Man kan ligesom sådan vandre mellem de forskellige ansigter. Der er en vis varme i rummet med den fine rosa væg og de lave bjælkelofter, som spiller op mod den sådan forsagthed, som man fornemmer mellem folkene. Og så er der fraværet først og fremmest af den døde person, som Anna har selvfølgelig gjort det sådan, at man ikke ser den døde i kisten, men det er jo også sådan, det føles, hvis man nogensinde har været med til en begravelse, hvor kisten er åben. Eller i det hele taget se et dødt menneske, men den gennemgående følelse er, at den her person er der ikke. I redningsbåden er det også flokken, der agerer.